Hej, Karne. Nå, hvad så? Går det godt? Jo, tak. Jeg skal ikke klage. Du skal ikke klage? Nej, det er jo dejligt. Det er fredag, der er lidt i glassene. Ja. Så det er dejligt. Kort spørgsmål. Hvad lytter du til lige nu musik? Hvad lytter til musik? Hvad er i ørerne, når du sidder ude i virkeligheden? Lige nu er det nok meget Three Doors Down. Ja. Det er sådan 90 amerikaner ting. Ja, det er det nok. Ja. Men jeg er også sådan... 90'er dreng. Født i 90'er, ikke? Eller? Ja. Sådan lidt high school rock. Ja. Ja. Hvad med dig? Jeg er simpelthen vild med et norsk band, som hedder High as a Kite. Det er sådan meget... High as a Kite? Ja, det hedder de. Ja, det gør det. Ja. Og det er sådan meget... hun virker sgu som om, hun er lidt trist. Hende forsanger synger fantastisk, men det er ikke sådan noget fredagsstemning musik. Jamen, det er sådan, hun er lidt ked af det. Hun er sgu blevet brændt af nogle gange, vil jeg sige. Okay. Men det kan noget. Ja. Men velkommen til, og god fredag derude. Ja. Skal vi ikke smage? God fredag. Jo, lad os gøre det. Skål. Skål. Det kan også noget. Nå, jeg hedder Thomas Karne Godfredsen og er agil coach, og ved min side. Jeg hedder Claus Favn Pedersen, også agil coach. Og hvorfor sidder vi her, udover at snakke om norske bands, der er opkaldt efter en drage? Ja. Jamen, vi sidder i den her agile sofa, fordi vi vil gerne... vi får en masse spørgsmål til hverdag fra Scrum Masters, agile coaches og andre. Og vi kunne godt tænke os at prøve at lave et forum, hvor vi svarer på nogle af de spørgsmål. Ja. Og vi har fået nogle spørgsmål fra venner og bekendte ude i virkeligheden. Ja. Sådan. Ja. Fra agile coaches og Scrum Masters. Og dem kunne vi godt tænke os at prøve at komme med vores bud på. Præcis. Og man kan sige, at konceptet her for, at vi også ligesom skal ramme virkeligheden, det er også, at vi har faktisk ikke forberedt. Vi ved ikke, hvad der er nede i den her skål af spørgsmål. Så det er også bare, der er noget, der står i teoribogen, og der er noget, der er i virkeligheden. Og vores tag er egentlig prøve at svare på jeres spørgsmål ude for virkeligheden, så vi kan hjælpe jer videre, men også, det er ikke altid nemt. Så jeg er ret spændt på, hvordan det er den skål. Skal vi prøve at dykke ned i den? Ja, jeg tror det. Jamen bare tag, Claus. Jamen, Thomas. Ja, Claus. Den ser god ud. Ja. Der står her. Vi oplever ofte, at vi ikke har refinet nok til planning til at fylde det nye sprint op. Nogle gange refiner vi det sidste på planning og trækker opgaver ind i løbet af sprintet, når de er klar. Hvordan kommer vi mere på forkant? Refinement. Refinement. Jeg synes det er et ret godt spørgsmål, fordi jeg synes sådan personligt, refinement er noget, som med de squads og teams, jeg har haft, der er det noget af det, som vi kan bruge rigtig, rigtig lang tid på til at køre. Fordi det der med at være på forkant, det der med at have det her flow i vores sprints, og virkelig se værdien, det kræver bare, at man har en god refinement-proces. Og jeg tror, min erfaring er, at jeg har ikke fundet det gyldne take på en god refinement-proces. Jeg kan ikke kopiere den fra squat til squat. Det er meget individuelt, hvordan squattet fungerer, hvad det er for produkt, man søger. Men i hvert fald starte med en god struktur for, hvordan vil man bruge sin refinement. Altså, skal vi refine sammen? Er det det, der skaber bedst værdi? Eller skal vi bruge vores refinement-møder til ligesom at catch up på, hvem har bolden på de forskellige ting? Det er i hvert fald sådan lige det kortsvar. Ja. Hvad med dig? Jeg vil sige, jeg har en tendens til, tror jeg, at være ret stringent. Altså med nye teams, og sige, vi skal lave refinement på den her måde. Sådan lidt i det der sjuheri, som jeg nogle gange snakker om at sige, men prøv at høre, I kender ikke til det nu, så I skal gøre det sådan her. Ja. Og jeg tror også, nogle gange kan det godt være sådan lidt omstændigt for folk, men jeg plejer faktisk at sige, at hele teamet skal deltage i refinement. For at forstå, hvorfor er det, vi laver refinement. Også hvordan, så man også får den ens måde at lave refinement på. Så kan man altid senere hen beslutte, at vi vil gerne bryde det op og lave det i mindre grupper eller sådan ting. Men at man faktisk i starten, og også, nu ved jeg godt, der står ikke noget om Scrum Guiden omkring, at det skal være, det er jo ikke nogen event eller noget. Så det er jo sådan noget as needed, tror jeg, der står i Scrum Guiden, ikke? Men der vil jeg sige, for mig er det der med at prøve at lave det stringent i starten og sige, nu gør vi det hver tirsdag. Et eller andet, der har vi refinement. Ja. Og alle deltager, og så lærer vi det. Ikke? Ja. Så det er lige så meget en læringssession, som det er en refinement-session faktisk. Og det er også det, as needed, som du siger, står i Scrum Guide. Det er også det, der gør det lidt svært, ikke? Og det er ofte et godt spørgsmål, altså fordi, hvordan er det så, man gør det? Men helt generelt, som du siger, når man starter med et nyt squad eller team, altså kør det meget stringent, kør det meget efter bogen til at starte med. Altså så kan man altid bløde lidt op, finde sin egen proces, men altså være bevidst om, også selvom man har prøvet det før i nogle andre sammenhænge, men når du ligesom overtager et squat, hvis du er Scrum Master eller Agile Coach, kør det meget stringent til at starte med. Altså sådan,
Det er den gode måde. Ja. Og så kan man bløde lidt op. Det er sådan det gode take. Ja. Men jeg tænker også, hvis der er nogen af jer, som har nogle gode tips og tricks, altså kom endelig og skriv det på kommentarer her nede under kommentarsporet. Det vil være super, super fint. Ja. Det tænker jeg, det er det. Er der umiddelbart mere, vi skal tilføje? Jamen, jeg synes i hvert fald det der med, altså, som sagt, at være stringent omkring det. Men det er også sige, at refinement er nok en af de mere negligerede ting, når vi kører Scrum. Altså, jeg vil sige, min erfaring i hvert fald med mange teams, er, at man kan få enormt meget ud af, og faktisk blive god til det. Altså, det kan hele flowet i teamet kan virkelig blive øget markant, hvis man bliver god til sin refinement. Helt vildt. Altså man mærker jo tydeligt, altså netop som det her spørgsmål, altså man mærker jo tydeligt, hvis den ikke kører. Ikke? Altså man kan virkelig ride på en bølge i et sprint, hvor der bare er god fremdrift, og så rammer man til en planning, hvor det simpelthen ikke refinet godt nok. Det ikke, også hvis man ikke har opfyldt, hvis man bruger definition of ready, altså at de her stories eller PBI'er, man putter ind, at de simpelthen ikke er klar. Det rammer en med det samme. Så det er sådan lidt den der rettidige omhu. Altså start ud, kør det stringent, og så være bevidst om, prøv altså ikke kun fokusere på næste sprint, men prøv at skrave overfladen på de kommende sprints. Altså, der er en bevidsthed om, hvad er det, der kommer til at ramme os, og hvor kompleks er det, inden at de rammer planning, fordi der får I bare den der hårde mur. Jamen, det er en god pointe, det der med at lade være med kun at lave refinement til det, der lige skal med i næste sprint. Ja. Så man må godt også kigge lidt længere. Ja. Ikke? Og selvfølgelig er der også forskellige niveauer af refinement, fordi der er det der med, som skal være helt klar til næste sprint. Men så er der også det der med, at vi godt vil blive lidt klogere på den der overskrift, der er her ude i fremtiden. Eller sådan noget, ikke? Uden at man skal måske helt ned i detaljer, men vi vil godt blive lidt klogere på den. Ikke? Helt sikkert. Altså lad os hjælpe hinanden og vores PO til at sige, prøv at høre PO om potentielt 3 sprints, hvis vi vil følge den her rækkefølge som backlog lige nu, der kommer der noget, som vi er ret usikre på. Så der skal vi altså i gang lidt før. Ja. Så få refinet lidt mere end bare først nærmeste sprint. Ja. Og det tager tid. Altså det er en lang effort, ikke? Og der er mange, der siger, skal vi bruge al den tid på det? Jamen, det er jo en del af det at udføre opgaven, ikke? Det er også at sikre sig, hvad er det faktisk for en opgave, vi skal lave. Okay. Og så som ligesom alle mulige andre Scrum, altså prøv at lave de her eksperimenter. Start lidt mere stringent, men så lave nogle eksperimenter, altså snak med hinanden i squadet og finde ud af, eller teamet, hvad fungerer ikke? Lav de her små justeringer i forhold til jeres refinement-proces, og så forbedre det løbende, og se, hvad der fungerer for jer. Fordi altså, min personlige, det er, som du også siger, kør det stramt til at starte med, men den gyldne model, sådan en eller anden pdf, vi bare kunne udgive, i min bog, der er den der ikke. Der er det meget individuelt fra squad til squad. Men super, super godt spørgsmål, og igen, endelig flere af dem. Hvis I har nogle gode bud, eller hvordan I får jeres refinement til at fungere, eller hvad for nogle problemstillinger I har haft, skriv dem endelig her i kommentarsporet. Det kunne være super, super inspirerende. Og det her, som det her koncept er går ud på, altså vi skal have noget for virkeligheden af. Det er det, vi tænder på, og det er også det, der kan hjælpe jer. Ja, vi vil jo gerne dele med hinanden ikke? Om vores erfaringer, så vi faktisk i fællesskab kan blive bedre. Ja. Så hvis det her det er noget, du kan lide, jamen så klik på den lille klokke. Og følg os. Ja, og giv det gerne en like også. Ja. Så det vil betyde rigtig, rigtig meget for os. Men ellers så tror jeg da bare, vi vil sige god weekend derude. Ja, god weekend. Hej.